Hej og velkommen til Dansk Airsofters. Jeg hedder Patrick, og jeg deler den her kanal sammen med en, der hedder Anton. Det, som der kommer til at ske på den her kanal, det er reviews, teste, nogle ture til de forskellige butikker. Softgun, opgraderinger, unboxing, måske noget softgun-krig, jeg ved ikke. Altså måske også nogle gange nogle lidt for sjove videoer. Der kommer cirka en video op hver anden til tredje dag, eftersom vi ikke har alverdens penge og tid på grund af den der skolereform. Jeg ved ikke, hvilken idiot, der har lavet det, mand. Men det er sådan set, hvad der kommer til at ske. Vi håber, I vil abonnere, like, hvis I kan lide det, og abonnere, hvis I kan lide det, og dele, hvis I kan lide det, og ikke hate. Det kan ikke bruge sig så meget. Men I må gerne skrive, hvad det er, vi godt kunne lave. Giv os nogle idéer til forskellige ting. Og hvis I endelig skal hate, så skriv hvorfor. Så kan vi måske gøre det bedre. Jeg ved det ikke. Men det var en lille intro om vores nye kanal. Ja, det var det. Vi ses i de næste videoer, reviews og bla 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 bla.